Hov, der var billen der. Den her lort, den er så dejlig frisk. Og det kan vi se på, at der er en masse nye beboere på vej ned og skal bo i den. De her møgdyr her, som man kan kalde dem her. Men vi har faktisk op på allerede nu har fundet 5 arter i den her nye dejlige lort. Og det er jo et tegn på, at de dyr, der går her, de får ikke medicin, og de skider bare nogle rigtig gode økolorter her.